Hej folkens, Sejr her. I dag der skal vi til Nyborg Slot, og det skal nok blive rigtig spændende. Det er et stort sted, og desværre så er vi kun 4 den her gang, ud af de 10, som vi egentlig har i gruppen. Skyldes personlige årsager hos de forskellige selvfølgelig. Sådan kan det gå. Der er meget område, der skal dækkes, og vi har ikke, som sagt, sådan en baseudstyr, hvor vi sætter camps op forskellige steder, hvor vi så sidder i en base og holder øje med det hele. Men det skal nok gå. Vi 4 vi er strong, så det skal sgu nok blive hyggeligt. Ja, jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad vi har af udstyr og sådan lidt af hvert, inden vi så tager afsted, så I kan se, hvad vi egentlig har. Og vi har Beatrice, der sidder og kigger. Goddag. Sidder og ser det. Jeg sidder og ser på Thomas faktisk. Beatrice, sidder du og kigger på Thomas? Nej. Sidder og ser afsnit 1 af Spøgelseshjerne sæson 2. Nå, her. Der har vi vores udstyr. Det her med. Bum bum. Bang bang. 1, 2, 3, 4, 5. Kasser, der er fyldt op. Kufferter, og så har vi en ny en her, den tager vi så ikke i brug. Nå, så har vi Michael. Nå, for at komme tilbage. Vi har en taske her, hvor over det nye udstyr, og så viser man bare et billede af dig, og nu kunne I være med i stedet. Hvor jeg bliver meget distraheret det her. Hvor en taske, hvor der er stor på, fordi der er ikke rigtig nogen sædepladser ude på håndledet den her gang her. Det kan godt være, at det er lidt svært at høre, hvad jeg siger. Og så har vi noget af det sidste her. No 4. Så har vi noget af det sidste udstyr liggende her, som er ved at lade op. Ja, det er flot. Så. Og der er visse ting, vi lige skal afprøve af nyt udstyr og sådan lidt af hvert. Vi kommer til at gå rundt sammen med en fyr, der arbejder derude, der hedder Jonas. Og han skal gå med rundt og give os information løbende om, hvad der er vigtigt at vide om de forskellige, enten om det er Christian den anden, eller om Christian den tredje, vi skal snakke til, eller hvordan. Så det skal nok blive spændende. Vi skal prøve at arbejde sammen med nye mennesker i en ny gruppe, DGI. Så det. Ses derude.